God aften og velkommen til Sultanatnyhederne den 22. november 2010. I torsdags havde sultanen i Oman fødselsdag, og han blev 70 år gammel. Og derfor var der meget lys i gaderne. Færdig. Og nu vil jeg gerne stille om til Bjørn Bubjerg Petersen i Vildmarken. Hej hej. Hej, velkommen til Naturnyhederne. I går blev der fundet et nyt dyr i Oman. Biologer skulle skændes meget om navnet på dyret. Dyret var kun en lille fugl. I morges besluttede de på, at fuglen skulle hedde Totix, og på latin Totlus Omielis. Og nu er der nede. Ja, i nat her i Oman, altså på månen. Det er kun i Oman, da det ligger et specielt sted mellem ækvator og Nordpolen. Det betyder, at der er bare kameler her i Oman. Det er især i ørkenen, man skal være varsom med det her fænomen, da de tit holder til her. Min sidste ord er, vær på vagt derude. De kan være farlige. Nu er der sport. Velkommen til Sultanatsport, hvor vi i dag sender fra verdensmesterskaberne i boksning. Verdensrekorden i længdespring er i dag blevet stukket af Frøen Flemming. Verdensrekorden er nu 53 meter med kun 80 centimeter til løb. I den her uge bliver det omkring 23-30 grader varmt i Oman. Der ser ud til at regne mere og mere i Pakistan. Det ser ud til at være 18-24 grader varmt. I den nordlige del af Danmark bliver det omkring 1-8 grader varmt. Og nu slutter dette program. Ja, i nat her i Oman er det fuld måne. Det betyder... Du fik rødder, ikke? Her er jo... Ej, færdig. Og nu vil jeg stille over til Bjørn med naturnyhederne. Farvel. Hej hej. Adios! Så. I tirsdag... Nej, stop! Er du lige? Ja. Hej. Nu er der natur. Nu. Ej, jeg kan ikke. Nu er der naturlighederne. Nu er der vejret.